bedre lige at lave noget røg for dramatisk effekt. Hvad så, venner? Mit navn det er Oliver Brynum. Jeg er 21 år gammel. Og velkommen til min første YouTube-video. Var det fedt med røgen, eller? Jeg er næsten lige kommet hjem fra en rigtig lang rejse rundt omkring i Asien sammen med min dejligste ven Rasmus Sejer. Undervejs der har vi haft en fælles kanal kaldt Paradise Boys, hvor vi har lavet nok sådan der 30 plus videoer. Og nu tænker jeg lidt, at jeg selv vil kaste mig ud i at lave mine egne videoer. Men her i min første video vil jeg gerne lige vise nogle rigtig fede klip fra den rejse, som vi har været ude på sammen. Så jeg tænker, at vi skal køre de klip nu.